Mostale Hule-ulykken skete den 24. juni 1967. 10 hulforskere var i færd med at gå ind i Mostale Hulen for at hjælpe til med at rydde nogle af de dybere gangene og kartlægge dem. De to lederne i gruppen havde allerede udforsket denne hulen tidligere, noget som beroligede alle de andre akkurat. Denne hulen var kendt for sine trange passager, og de svært for områderne, hvor en person kunne stå oprejst. Efter nogen for timer på indsiden indså 4 af hulforskerne, hvor vanskelig hulen faktisk var. De bestemte sig for at returnere til overfladen. De lagde mærke til en overskyet himmel, men ingenting virkede uvanligt. De genværende huleforskerne fortsatte nedstigningen, helt til de nåede den fjerne maratonpassagen, som bare målte 18 gange 12 tommer, men en liten bæk, som rent langs bunden, alt så ud til at gå bra. Og gruppen på overfladen lagde snart mærke til, at det havde begyndt at regne, så de søgte ly til at begynde med. Regnet virkede ikke bekymringsværdigt, men huleforskerne på indsiden begyndte at mærke stigende vandstand. Da vandet blev urovækkende højt, bestemte de sig for at afslutte dagens arbejde og gå tilbage, selv om de fortsat var 3 timer under indgangen. I mellemtiden opdagede gruppen på overfladen noget skræmmende. En stor indsø havde dannet sig rundt indgangen. Huleforskerne på indsiden havde ingen anelse om, hvor mye vand som var i færd med at oversvømme hulen. Gruppen på overfladen løb for at hente hjælp, mens huleforskerne desperat prøvede under højere kammer, men vandet fortsatte at stige og pressede sig mod ansigtene deres. Redningsmanskaper og hundrevis af frivillige arbejdede utrætteligt. De pumpede vand ud af hulen og pumpede oxygen ind i håb om, at huleforskerne havde fundet et trygt kammer. Desværre druknede hver eneste en af dem. Tragedien i Shaft synkehullet skete den 28. maj 1970. En gruppe på dykeksperter havde planlagt at dykke ved Mount Gambier. I Shaft synkehullet, som havde en unik egenskab, det var bare en bitteliten åbning, som førte til en hule med en indsø 20 fod under sig. Fra denne åbning faldt en lysstråle ned i hulen og ned på vandet, noget som var til stor hjælp for dykkernes orienteringsevne. Denne strålen var synlig i det meste af hulen, medmindre dykkerne vågede sig for dybt ind i en af de to sidegrene. Alle var i udgangspunktet enige om, at de skulle holde sig inden for en dybde på maksimalt 200 fod, slik at de kunne blive hovedkammeret og se det vejledende lyset. Dette var deres eneste plan, men på den andre dag planlagde 4 dykkere gå til den vestre delen med mål om en dybde på 250 fod noget, som ville være en ny rekord. Dette var dybere end først tiltænkt og indebar en betydelig risiko, fordi i 1970 brugte dykkere fortsat vanlige luftflasker i stedet for blandingsgas. Af denne grund måtte de være mere forsigtige jo dybere de gik, fordi nitrogenarkose kunne indtræffe, mens det bevægede sig nedover, ville det øgende trykket have presset nitrogenet ind i blodet og skabt en beruset tilstand. Husk, at disse dykkerne ikke var særlig erfaren med huledykning. De var mere vant til vanlig sportsdykning i åbent vand. Dette gav endda mere risiko til planen. De begyndte at bevæge sig nedover i den vestre delen af hulen, og en erfaren dykker mærkede, og nitrogenarkosen begyndte at virke, så han snudede. Flere af de andre fulgte efter ham, men 4 af dem fortsatte nedover, bestemte på at sætte rekord og få en rask kick, før de steg op igen. Efter et minut, eller så blev gruppen på overfladen bekymret, da de indså, at de 4 dykkerne snart ville gå tom for luft. Nogen drog tilbage for at finde dem. De opdagede en lommelygt og et kamera på bunden, men ingen tegn til dykkerne. Det var et problem, vi ikke har nævnt endnu, og det var slam. Bevægelserne virvlede op sand. Det reducerede sigten til mindre end en armlænges afstand, noget som fjernede alt hop, uden mulighed til at se noget som helst, og med oxygenniveauer, som bliver farlig lave. Og nitrogennarkose, som satte ind, druknede de 4 dykkerne. Jacobs Well-tragedien, det er den 23. november 1983. 2 studenter ved navn Richard og Clark er i færd med at gå ind i Jacobs Well. Et hul under vand, som ser relativt grunt ud, rundt 25 fod. Mange prøver at berøre bunden, men dette er bare et bedragersk udseende. Det fører faktisk til en anden hule med 3 kamre, der de 2 første er relativt åbne, men det tredje har en vældig trang passage, hvis du klarer at presse dig gennem. Kommer du ind i et rum, som er 10 fod højt, og ser et lille hul ved den yderste kanten. Denne lille tunnel var bare 2 fod i diameter, og 2 år tidligere døde 2 personer der, fordi et steinras fyldte tunnelen, og blokker dem inden noget tilbæk til studenterne. De var ganske erfarne med vanlig dykning, men ikke med huledykning. Instruktøren
Deres don var en utrolig dygtig dykker, og det var han, som hentede ud liggende. Han plejede stadig at advare alle om at holde sig under Jacobs, vel siden det er livsfarligt. Han prøvede tættehul med cement, men andre dykkere åbnede det igen. De lagde igen en melding, der det stod, du kan ikke holde os ude. Don han selv døde næsten der. Et grusras fangede ham i tunnelen. Han gav næsten op og forberedte sig på døden. Tanken var tom, og han havde svælget vand, da overlevelsesinstinktet slog ind. Han begyndte at bevæge sig raskt, helt til han fik fjernet nok grus til at slippe ud. Da han steg mod overfladen, udvidede luften sig inde i kroppen hans til 4 gange normal størrelse. Han skræk og smerter, da han brugte vandflæten, fordi magesækken hans havde ravnet fuldstændig. Disse historierne fangede opmærksomheden til Recher og Clark, som ønskede at se selv. Den 23. november 1983 drog de ned og nådde det 3. kammeret. Recher tog altså tanken for at komme gennem hullet, mens han holdt den. Da Clark prøvede at komme sig ind, så han og Recher ikke havde tanken længere at blive kvældt. Clark gav ham ventilen, så han kunne puste, og de sendte den frem og tilbage mellem sig. De klarte at komme sig igennem den trange-passagen og bevæget sig mod udgangen. Helt til en klang fra tanken afslørte, at de havde truffet en vej i fejl retning. De havde svømt ind i den falske skorsten, som egentlig er en blindvej. Clark klarede at svømme til overfladen på et enkelt åndedrag, men Recher blev liggende igen. Da politiet blev ringt, dukkede instruktøren Don op og blev lamslået over at se dem. Gollums hule, det er den 18. august 2005. 5 venner bestemte sig for at våge sig ind i dødens hule på grund af faren. De nåede indgangen klokken 3 på natten, og en ven ventede udenfor. De måtte krabbe gennem en liten vanddam og valgte vejen til venstre. Denne damme førte til en tunnel under vand, som bare var 3-4 fod i diameter. Man måtte svømme helt under vand i omtrent 15. For den etter ind. På den andre side opdagede de en del med omtrent 3 fod med luft. Vennen udenfor blev bekymret, da det ikke kom lyd eller lys fra hulen. Han ringte først erfarne venner, og det retter politiet uden at vide, hvad som skete inden. Vennene inden indså sandsynligvis, at luften var dårlig med for mye carbondioxid. Dette reducerede evnen til at tænke og puste noget, som gjorde returen livsfarlig. Den første person klarede ikke at finde udgangshullet, før hun gik tom for pust. Den næste person gik ind og fandt den første helt til alle blev siddende fast. Politiet prøvede at pumpe ind oxygen, men alt var forgæves, og hulen blev stængt med cement. Hvis du vil diskutere denne video, bliv med på min Discord, længe i beskrivelsen.